Nu! I Ringe Fritidsudvalg har vi planlagt at bruge pengene på en tur til Egeskov med alle børnene i sommerferien, fordi Ungdommens Røde Kors ikke kommer. Det er nogle gymnasieelever, som gør mange ting for børnene, og vi har jo en del børn. Og så har vi nogle kortdamer, som også kunne bruge en god frokost. Og ja, så er vi sådan løbende sådan jo til nogle tusser til børnene og kan understøtte dem lidt i det daglige. Sådan. Det glæder vi os til at kunne. Det er rigtig dejligt. Tak. Ja, og i Timbruparken, der skal vi bruge det til stor legedag. Det er sådan, at børn og unge og ældre skal lege sammen, og at på tværs af alle nationaliteter. Hvad leger vi i Tyrkiet? Hvad leger vi i Pakistan? Hvad leger vi i Norge? Danmark? Så det vil vi rigtig glæde os til, og så få lidt hjælp til at få det kørt sammen alt sammen.